Vi skal se på begrebet fremskrivningsfaktor, og lad os starte med at slå fast, at en faktor er et tal eller et udtryk, som man ganger med. Udtrykket fremskrivning stammer fra økonomi, og det handler om, at hvis man har et beløb, for eksempel et beløb, et indestående på en konto, og så man regner ud, hvad beløbet bliver til en gang i fremtiden, så siger man, at man fremskriver beløbet. Og en fremskrivningsfaktor er så et tal, som man ganger det indestående på kontoen med, for at få det indestående en gang i fremtiden, for at få det fremskrevne beløb. Vi vil bruge begrebet fremskrivningsfaktor lidt mere generelt, i det vi simpelthen bare vil sige, at en fremskrivningsfaktor, det er et tal eller en størrelse, som man ganger en begyndelsesværdi med for at få en slutværdi. Hvis jeg kalder min begyndelsesværdi for B og min fremskrivningsfaktor for F, så fremskrivningsfaktoren er altså det her tal eller det her udtryk, som jeg ganger min begyndelsesværdi med for at få en slutværdi S. Hvis jeg for eksempel har begyndelsesværdien 500, det kunne eksempelvis være prisen på en eller anden vare, og så den vokser til 600. Hvad skal jeg så gange 500 med for at få 600? Ja, jeg kan jo skrive op, 500 gange min fremskrivningsfaktor er lig med 600. Og den her ligning kan jeg jo selvfølgelig løse og isolere f ved at flytte 500 over på den anden side og dividere med det. Så står altså 600 divideret med 500. Og det vil sige, at f er lig med 1,2. Præcis den samme udregning kan jeg selvfølgelig lave med ligningen herovre med symboler i, altså isolere f ved at rykke b over på den anden side og dividere med det, og så når jeg frem til følgende formel for fremskrivningsfaktoren, altså f er lige med s divideret med b. Jeg kan altså altid, hvis jeg kender en begyndelsesværdi og en slutværdi, beregne fremskrivningsfaktoren ved at tage slutværdien og dividere med begyndelsesværdien. Læg i øvrigt mærke til, at s ikke nødvendigvis er større end b. Hvis s er større end b, så er f et tal, der er større end 1. Vi skal selvfølgelig gange begyndelsesværdien b med et tal, der er større end 1, hvis vi skal have en værdi, der er større end b. Men hvis f er mindre end 1, så får vi selvfølgelig en slutværdi, som er mindre end begyndelsesværdien. Når en størrelse vokser fra en begyndelsesværdi til en slutværdi, så kan vi jo være interesseret i at finde ud af, hvor mange procent størrelsen er vokset. Eller der kunne også være tale om et fald, og vi kunne være interesseret i, hvor meget størrelsen er faldet. Og vi skal nu se på, hvordan sammenhængen er mellem sådan en procentvis stigning eller et procentvis fald, og så den her fremskrivningsfaktor, som vi jo altså kan opnå det, den her ændring af størrelsen ved at gange med. Og lad os tage udgangspunkt i den situation, at vi har en størrelse eller et beløb måske på for eksempel 1000. Og så vil vi gerne lægge en bestemt procentdel, lad os sige 5% til. Og når jeg siger, at jeg vil lægge 5% til, så er det altså 5% af 1000 selvfølgelig, jeg vil lægge til. Jamen, så kan jeg jo skrive 1000 plus, og så 5% af 1000, det er jo 1000 gange 5%. Og 5%, det kan vi jo skrive som 0,05, så det her kan vi også skrive som 1000 plus 1000 gange 0,05. Og nu vil vi så bruge
den matematiske teknik, der hedder sætte uden for parentes. Vi kan se, at der står 1000 i begge de her to udtryk. Og det kan vi så udnytte i det, vi kan sætte 1000 uden for parentes. Så vi skriver 1000 her, og så gange en parentes. Og så skal vi, når vi skal finde ud af, hvad der står inde i parentesen, så skal vi altså finde ud af, hvad vi skal gange 1000 her med for at få 1000. Og det er selvfølgelig 1. Og herover, der skal vi i det andet led herover, der skal vi finde ud af, hvad vi skal gange 1000 med for at få 1000 gange 0,05. Og det er selvfølgelig 0,05. Og der står plus imellem, så der kommer til at stå plus 0,05 her i parentesen. Læg mærke til, at hvis vi ganger den her parentes ud, så skal vi altså sige 1000 gange 1, det giver 1000, og 1000 gange 0,05. Det står jo her, 1000 gange 0,05. Så det her er det samme som det her op. Det vil sige, at mit resultat det bliver så 1000 gange 1 plus 0,05, det er 1,05. Og det vil sige, at resultatet bliver 1050. Men her er vi jo så altså nået frem til slutværdien 1050 ved at gange begyndelsesværdien 1000 med tallet 1,05. Og det vil sige, at tallet 1,05 her, det er altså fremskrivningsfaktoren f. Men lad mig prøve at generalisere det her ved at bruge symboler. Lad os sige, at vi har begyndelsesværdien b, og så vil vi gerne lægge en procentdel til, og vi kalder den procentdel for p. Det vil sige, at jeg skal sige plus b gange p. P svarer altså til de 5% herovre i eksemplet. Jamen, ligesom over i eksemplet, så kan vi så her sætte b uden for parentes. Og det vil sige, at der kommer til at stå b gange 1 plus p. Og det der udtryk, hvis vi regner det ud, ligesom vi gjorde herover, så får vi altså slutbeløbet s. Og hvis vi så sammenligner med udtrykket heroppe foroven, så kan vi altså se, at 1 plus p, det må være det, eller det må svare til fremskrivningsfaktor f. Vi kan altså konkludere, at vi kan regne fremskrivningsfaktoren ud i den her situation, hvor vi ved, hvad den procentvise ændring er, ved simpelthen at sige, at fremskrivningsfaktoren er lige med 1 plus p. Læg jo et mærke til her, at hvis p er et positivt tal, hvis den procentvise ændring er et positivt tal, så bliver f større end 1, og det vil sige, at slutværdien bliver større end begyndelsesværdien. Men hvis p er et negativt tal, så bliver f mindre end 1, og det vil sige, at s vil blive mindre end b. Men lad os prøve at se på nogle eksempler. Lad os for eksempel sige, at vi vil lægge 4% til 150. Jamen, så kan vi jo starte med lige at beregne fremskrivningsfaktoren, der svarer til til den der 4% stigning. Den vil jo så være 1 plus 4% eller 1 plus 0,04, som jo er det samme som 4%. Og det vil sige, at det giver 1,04. Og det vil sige, at jeg kan beregne mit slutbeløb s ved at tage begyndelsesbeløbet, som er 150, og gange det med 1,04. Og det giver så 156. Og lad os tage et eksempel, hvor vi trækker en procentdel fra. Lad os sige, at vi vil trække 20% fra, hvad skal vi sige, 300. Jamen så er min fremskrivningsfaktor jo lige med 1 minus 20% eller 1 minus 0,2.
det vil sige 0,8. Altså fremskrivningsfaktoren er mindre end 1, når vi trækker en procentdel fra. Og mit slutbeløb, det bliver så altså 300 gange 0,8, som giver 240. Lad os nu prøve at se på et eksempel på den situation, hvor vi kender begyndelsesbeløb og slutbeløb, og så gerne vil finde ud af, hvad den procentvise ændring har været. Ja, så kan vi jo regne fremskrivningsfaktoren ud ved hjælp af den første formel, vi havde, altså den, der hedder f er lige med s divideret med b, og så kan vi bruge den formel, vi lige udledte sidst her, til at beregne p, når vi kender f. Fordi det er selvfølgelig klart, at vi kan isolere p i den her ligning ved at flytte 1 over, og så skal det jo trækkes fra. Så det vil sige, at vi kan skrive, at p er lige med f minus 1. Lad os for eksempel sige, at en størrelse vokser fra 170 til 187, så kan vi jo beregne fremskrivningsfaktoren. Den var jo altså s divideret med b, slutbeløb divideret med begyndelsesbeløb, og det vil i det her tilfælde sige 187 divideret med 170. Og det giver 1,1. Og så kan vi så bruge formlen p er lige med f minus 1. Det vil altså sige 1,1 minus 1, som er 0,1. Og 0,1, det er jo det samme som 10%. Så vi kan altså se, at størrelsen her på 170 er vokset med 10%. Og lad os se på et eksempel, hvor der sker et fald. Lad os sige, at størrelsen 1200 falder til størrelsen 1146. Ja, så beregner vi fremskrivningsfaktoren først. Den er altså slutbeløbet 1146 divideret med begyndelsesbeløbet 1200, som giver 0,95. Og så er den procentvise ændring, altså f minus 1, og det vil sige 0,955 minus 1, som er lige med 0,045. Og 0,045, det er selvfølgelig det samme som 4,5%. Og nu glemte jeg lige det allervigtigste, som selvfølgelig er, at når vi trækker 1 fra 0,955, så giver det selvfølgelig minus 0,045, og dermed også minus 4,5%. Der er så en procentvis ændring på minus 4,5%, svarende til, at værdien er faldet, talværdien der er faldet med 4,5%. Læg mærke til det sidste, man bliver nogle gange i opgaver spurgt om, hvor meget en størrelse eller en værdi falder, og når man så beregner den procentvis ændring, får man et negativt tal, men når man bliver spurgt om, hvor meget det falder, som i eksemplet her, hvor den procentvis ændring er minus 45, så er svaret altså plus 4,5%, eller at værdien falder med 4,5% og ikke minus 4,5%.